I gamle dage var Tostrup køler og bageri. Møllen er nu væk. Der står kun møllehuset tilbage, og bageriet er nedlagt. Det gamle møllehus vil i løbet af ganske få år være historie. Fortsætter man mod Greve, passerer man Kildebrønde Kro, den gamle landevejskro, der nu oplever sin renæssance. En af de få gamle gårde, Hyldegården i Hundige, har bevaret de gamle almue paneler. Prøv at se, hvilke farver. Var det ikke en idé, om denne gamle gård i fremtiden kan danne rammen om et egnsmuseum? Den gamle brandsprøjte i Kildebrønde, det gamle sprøjtehus, er endnu bevaret. Brandsprøjten er bare forsynet med gummihjul. Og dens værdi som brandslukningsmiddel er ringe. Det gamle brandhorn, som tilkaldte beboerne, er også til endnu. Greve landsby har også sin brandsprøjte. Det gamle hospital, oprettet af Michael Gyrs legat, huser gamle beboere fra kommunen. Sådan blev sprøjten transporteret i gamle dage. I 1961 oplevede kommunen de store udstykninger omkring Hundige Kildebrønde-området. Salget af de såkaldte plovske grunde. Disse grunde blev i antal af ca. 3.000 solgt for en enhedspris af 10.000 kroner per styk. Og annoncerne i hovedstadsbladene bevirkede, at folk i hundredvis strømmede til. Salget foregik fra staldør. Og der var præmie ved købet i form af halve grise og hvidkålshoveder. Hundige gård var en af gårdene, der blev udstykket på denne måde. Kildebrønde Kirke og den gamle skole. Som nu benyttes til beboelse. Byggegrundene blev solgt uden at være modne til byggeri.
Der skal anlægges kloakker og veje i hele området. Disse landbrugsarealer vil i løbet af ganske få år være fuldt udbygget med parcelhuse. Det gamle træ, Ola, det står. Entreprenørerne er med deres gravemaskiner i gang overalt. Rør på række. Landsbyidyllen eksisterer endnu. Et af de gamle fiskerhuse ved Hundige Strand, nu benyttet som sommerbolig. Greve Kirke ligger smukt ved indkørslen til landsbyen. Mosen til fiskerihavn, som står før en stor udvidelse. Også lystbåde finder vej til havnen. Skorstensfejeren indtager frokosten og nyder udsigten. Landbrugsarealerne indtager endnu en plads i kommunen. Ved den store tilflytning må der opføres skoler. Dette er Krogårdsskolen i Hundige-området. Den første store skole i kommunen. 3-sporet med realafdeling og med plads til 800 børn. Ses i baggrunden.
håndværkere og børn arbejder i skøn forening. Lærerværelset. Ved Mose anlægges sammen med Karlslund-Karlstrup et stort renseanlæg. Sognerådsformand Plov holder indvielsestalen. Her bunden af en af de store klaringsbassiner. Man får et indtryk over anlæggets størrelse. Renseanlægget er med mekanisk og biologisk rensning, og en ledning på 700 meter fører det rensede vand ud i Køge Bugt. Skolen er nu færdigbygget, og indvielsen finder sted. Skolens færdselspatruljer er parat til at modtage de mange gæster. Ankommer stiftamtmand Rosel og frue til indvielsen og modtages af sognerådsformand Plov og skolekommissionens formand. Skolens sangkor indleder. Sognerådsformand Plov byder gæsterne velkommen. Skoleudvalgets formand, Hugo, holder festtalen. Stiftamtmand Rosel skolekommissionens formand, politiassistent Bøjehold.
Skolens inspektør er Aarslev-Nielsen. En af skolens arkitekter, Sandra Olsen Holbæk. Også kommunekontoret bliver efterhånden for lille. Kontorfløjen udvides med en stor tilbygning, der rummer forholderi, ligningskontor, socialkontor og kantine. Endvidere en barakbygning til bygningsinspektoratet. De mange tilflyttere skaber også behov for børnehaver. Den første opføres ved Vangeledet ved Hundige Strand som selvejende institution med plads til 60 børn. Børnehavens formand, skoleinspektør Aarslev-Nielsen, og børnehavens bestyrerinde hejser flaget ved indvielsen. Også en skrammellegeplads er der plads til. Her overskrides hastighedsgrænserne ikke. Renlighed er en god ting. Det er ret med en middagssøvn. Der er byggeri i gang overalt. Er det modellen til en ny kirke? Eller hvad? Der er mange måder at ryge på. Det er vist et studie i rødt. Nu må vi have eftermiddagskaffen. Det er vist nutidskunst. Det er om at ramme hovedet på sømmet.
parat med nybagte kager til eftermiddagskaffen. De bliver vist vellykkede. Den gamle skole, Greve-Kildebrønde Centralskole. En af de gamle gårde, mosede landsby, som endnu henligger med de skønne gårde og gamle huse. Men omkring landsbyen bygges. Moserne ved mosede mod renseanlægget er fredet og vil blive bevaret i deres nuværende tilstand fremover. Renseanlægget er nu færdig, og indvielsen finder sted sammen med nabokommunerne. Kommuneingeniørerne og Pedersen redegør for de tekniske anlæg. Blandt andet processen med rensning af vandet. Det bliver pænere efterhånden. Det store anlæg falder smukt ind i rammerne på egnen. De store klaringsbassiner. Også en idrætshal stod nu færdig. Grevehallen. I flagalléen vil man bemærke det italienske flag. Ved indvielsen var en række gæster fra kommunens venskabsby Greve i Italien kommet til stede. Cafeteriet i idrætshallen. Ungdom i alle aldre deltager i den store opvisning. Formanden for Ungdommens Hus, grosserer Johannes Nickelsen, holder indvielsestalen. Formanden for Dansk Idrætsforbund. Skoleinspektør Elias.
idrætsudøvere på vej ud efter opvisningen. Også folkedanserne i deres farverige dragter deltog. Folkedanserne gav også opvisning i det frie foran hallen. Der er en stigende interesse for folkedansen. Her i Hedeborgens midtpunkt de plovske grunde skabte denne stærke udvikling i Greve-Kildebrønde Kommune. Den tidligere landkommune er i støbeskeen på vej til Storkommune i Køge Bugt-området. Og meget vil om få år være historie, hvad der var engang.